Yes, godmorgen. Det er nok lidt sent at sige godmorgen. Klokken er lidt i 10. Men jeg er sådan op for 2 timer siden. Har lige lavet video på en time. Så har kigget på, hvordan jeg skal købe mig en ny computer. Det er mig, yes. Godmorgen. Klokken er 10. Jeg har været op vågen lidt over 8. Lad os få noget at spise. Men jeg er på diæt stadigvæk, så jeg skal hele tiden prøve at holde igen med at spise så. Jeg synes, jeg har spist lidt for meget i forhold til, hvad jeg sådan har planlagt i mange dage. Men det er fordi, jeg både har fået YouTube-penge. Jeg fik jo min YouTube-penge den 25. Jeg har spist sandwich og en enkelt pølse. Så er min førtidspension kommet, og så har jeg også drukket mælk og sådan noget, og kakaomælk og popcorn, også pose flæskesvær og chips. Og min gamle mor handler også lidt mad til mig. Det er sådan svært at få presset ekstra mad ind. Den ser jo nærmest brun ud. Kan man få brune tomater, tror jeg så ikke, jeg har lyst til at spise den der. En brun tomat. Den er i hvert fald meget mørkerød. Så ved jeg ikke, skal vi spise den? Tror ikke, den fejler noget der. Den er sådan nærmest brun. Jeg tror ikke, jeg har lyst til at spise den der. Jeg tror, jeg spiser med noget. Den fejler nok ikke noget. For mig ser den sådan brun ud. Lad os bare køle den ud. Jeg har ikke lyst til at spise den. Fordi tomater skal altså ikke være brune. Der er sådan nogle morgenstykker. Jeg skal ikke sådan spise for meget af det, men jeg skal også spise dem, mens de er sådan friske. Når jeg spiser 2 af dem i dag her. Lad os spise en nu, og så en om nogle timer der. Jeg kan sagtens spise 2 nu. Lad os bare riste den lidt, og putte det der tahini på, og så spise en af senere, fordi så er det til 3 dage. Så 2 i dag og 2 i morgen, og 2 i morgen, så det spist, og så er der stadig ikke noget rugbrød derinde. Så også lige spist 2 skiver af det. Det finder jeg jo lige ud af. Der er også bananen, lad os tage sådan en ud. Så lad os også have spist den banan. Men det er jo ikke det, jeg tager voldsomt på i vægt, da jeg spiser en banan, jo med det hele tiden. Jeg kan jo været diæt mange måneder. Jeg kan mærke, hvornår jeg taber mig. Det gør jeg, når min sådan krop begynder at snore lidt. På den måde, når jeg føler mig sådan sulten, og kroppen sådan snore lidt. Jeg er så sur, fordi kroppen suger og næring af mine fedtdepoter og sådan noget. Jeg kan mærke, når kroppen tager på mine fedtdepoter og sådan noget. Det er fordi, jeg dyrker ikke noget motion. Det er jo så ren diæt, jeg taber mig på. Det er sådan, at jeg synes, det er småsulter. Småsulter ved munden. Det er ikke sådan særlig behageligt, men man kan vende sig til det. Altså, jeg er stadig 110 kilo. Jeg skal ikke gå op og veje 110 kilo. Skulle så bare starte med at komme ned under de 100 kilo. Så det er umuligt nu. Jeg skal bare fortsætte nogle måneder. Så jeg skal bare sørge for, at jeg ikke spiser så meget der. Men jeg skal ikke sådan gå. Jeg går og svimmel og vælter på min cykel og sådan nogle ting. Så man var nået ned til 110 kilo sidst jo. Jeg har ikke vejet mig den 22. april. Ja. Så vejer jeg mig fredag den 27. Så det er snart om 20 dage. Nej, jeg prøver også sådan at holde igen hele tiden med min mad, så jeg har ikke lyst til at hoppe op på vægten nu, fordi det kan være, at jeg har taget 2 kilo på, og så er jeg irriterende, og jeg synes ikke, at jeg spiser særlig meget mad. Og så samtidig jeg måske har taget 3 kilo på, så hvad jeg skulle tage på, og jeg spiser ikke særlig meget. Jeg spiser jo kun sådan noget nu. En enkelt bolle, og så en bolle i aften.
Men det er også derfor, det er fristende for mig, bare simpelthen, så spiser jeg bare brød, vand og brød og tomat. Så spiser jeg bare sådan nogle osteboller, fordi jeg træer dem om dagen eller sådan. Tre osteboller. Og så lidt frugter, tomater, gurk, og så varm mad hver fjerde dag eller sådan noget. Så også tager på og sådan noget, så kan jeg jo ikke spise noget mad til sidst. Hvis jeg også tager på i vægt, altså eller ikke kan tage på det, så kan jeg ikke, jamen så skal jeg jo helt ned og spise to bit små boller om dagen med en lille håndfuld tomater. Det er sådan, når jeg prøver at finde ud af, hvor lidt jeg faktisk skal spise, før jeg sådan taber mig. Så jeg kan nærmest ikke spise noget som helst, jo. Altså, hvis jeg skulle have min vægt ned under 80 kilo, så kan jeg nærmest ikke spise noget mad. Hvis jeg skal ned på 78 kilo, så... Nej, jeg vil gerne under 90 kilo, så er mange ting, jeg kan. Med gummibåde og sport og sådan noget. Og vandre og cykler og sådan noget. Men når man lige kommer under de 100 kilo først, så det kan jeg allerede måske her til sommer. Så august kan jeg komme ned omkring de 100 kilo. Og så hvis jeg er på 89 kilo, jamen så er det næste projekt jo, så kommer under 95 kilo, eller kommer ned mod de 90 jo. Jeg tror, det bliver svært at tabe sig med diæt, hvor længere min vægt kommer under 100 kilo. Så er det sådan mindre og mindre, jeg vil tabe mig, fordi min krop vender sig jo til, at spise så meget mad. Jo. Så lige så snart jeg begynder at spise sådan lidt for meget igen og hyggespise, så jeg tror, min vægt bare banker op igen. Jo. Hvis jeg tager et kilo på om ugen, jo, så kan jeg jo tage 10 kilo på 2 måneder eller sådan. Det er det, man kan. Det er derfor, det er så svært at tabe sig. Hvis man har 3-4 måneder, hvor det går lidt dårligt for ens liv, hvor man ikke følger med ens vægt, og man drikker og spiser og sådan noget, så kan man tage langt over, kan man tage 10-15 kilo på. Så det er hele tiden, det er jo flere måneder, jeg skal spise med her. Flere måneder, jeg skal spise bare 2 boller om dagen og lidt tomater så. Jeg skal have en frokostpizza igen, jo. Men det var så vent til, at jeg har fået min YouTube-penge. Og så er det bare, så er det en halv frokostpizza og sådan en halv pizza med hjem. Jeg spiser om aftenen, så jeg skal ikke så spise en hel pizza, der er så for meget der. Hvis man er date, man skal ikke sidde og spise en hel pizza alene, jo. Så jeg skal også vende mig til, når jeg er udenfor, når jeg skal have sådan en sådan skål med. Nej, ikke en skål. Jeg skal have sådan en plastikkasse i min rygsæk. Til madrester og sådan noget, til pizzaer, eller jeg er ude at spise og sådan noget, så skal jeg have sådan en. Skal have sådan en med der med nogle løse fryseposer i. Så nogle fryseposer og måske et stykke sølvpapir og sådan noget, der er foldet sammen, så man lige kan pakke resten af en sandwich ind. For det er lagt nede nogle fryseposer der. Det kunne jeg godt allerede nu, men jeg gider ikke cykle rundt, fordi jeg har så mange ting i min rygsæk. Jeg har så mange ting, men jeg skal have sådan en halløj der. Og også bruge den som madkasse selvfølgelig. Jeg skal også have købt den nye madkasse, det er så stor. Den der er jo så større, den her lige nu. Så
Jeg skal købe sådan en madkasse og låget blive holdt fast på. Så må det jo godt være sådan lidt større. Må godt være sådan en stor en her. Fordi så er der plads til en stor sandwich eller sådan ting. Og jeg har sådan en lille længde, kan jeg selvfølgelig godt starte bare med at have den her. Men der skal også være nogle fryseposer, så når jeg har en madkasse, må lige vaske den af en dag. Fordi når jeg er ude og gå tur og sådan noget der, så kan jeg jo have en bolle med. Nej, den der, så sådan en der er der jo så. Jeg så ikke at lige have, men så man kan lige fra, man kan have en banan med sådan en, jo. Sådan en kan der være en banan i og en appelsin eller sådan nogle ting. Jeg skal have sådan en, der er lidt større også. Eller et halvt stykke fløde eller sådan. Eller tre tomater og en halv agurk, sådan nogle ting der. Lige få sådan noget med der. Så jeg har en lille smule, have sådan en ostebolle med mig, eller to. Og to tomater og et stykke agurk. Altså sådan en lille måltid, så ud og vandre i skoven, så kan jeg jo lige pludselig være afsted mange timer. Lidt vand med på mig, så jeg kan sidde der på en bænk og få mig et bid brød og sådan noget. Ting. Hvis man bare er fint, kunne sagtens tage et eller andet sted hen. Det er sådan nærmest sommer nu. Jeg ved ikke, hvad jeg skal i dag, desværre.